onde, man sætter bare ild til den. Og børn, hør lige her. Sådan. Man gør aldrig selv sådan noget derhjemme. Hvis der kan en ting, så gør man det. Jo. Ej, nu er det Skotland. Det lyser min. Hvordan står eller luller sorte frøene råde over land over stranden. For pip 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 pip. Hvad for noget? Selvvist. Ja, det er det. Vi får bål. Ej, og kulle æg. Ja, det er fuldt tilladt at hive sig i 14, når man ser Nu det her. må man godt se det alt. Ej. Det er godt. Påsketræet med sin pynt venter på vi får begynd. Aldrig har det været så grimt. Aldrig har det brændt så godt. Altså, det er simpelthen et påskeæg. Det er fandme påskeægget, der holder hele året. Det er godt.